Hej så sammen, og hjertelig velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag så skal vi simpelthen bare spille Frontlines inde i, Roblox. Så let's just run right into it. Og jeg vil nok lige sige, at det er lidt voldeligt spil for nogen, der er blod og sådan noget. Men jeg fik lige 2 der. Der var 3. Men husk nu, at vi mangler altså kun... Hvad skal du skyde på mig for, hvad? Marker. Vi gør. Hvad er det, der vælter her nu? Oh my god, bro. This is easy. I'm sweating. Siger jeg så det. Men husk nu, at vi kun er 3 subs for 230 subscribers. Altså det er rimelig sygt. Altså det er i hvert fald meget mere end jeg nogensinde havde tænkt. Bro. Fuck, jeg hader de der sniper. Undskyld mit sprog, men fordi boop, du kan bare lige fucking skyde én gang. And then så har du fået et kill, og der er en bag mig, var der ikke? Nej. Nå. Ja, ja. Og så comment lige, hvis lyden den er god, fordi at jeg har lige købt nye mikrofoner. Så yes. Hvad laver du? Hvad laver du? Oh my god. Men ja, det kan være, at vi lige tager en ekstra runde bagefter. Jeg ved ikke, måske kommer videoen måske til at være sådan, jeg ved ikke, 15 minutter eller sådan noget. Nej, 20 minutter mener jeg. Fordi hvis vi tager flere runder, kan det godt blive lidt langt. Det kommer også an på, hvad for et game mode vi tager næste gang. Men som I kan se, 15 kills. Jeg er faktisk der er en mere, der har 15 kills. Så der er en mere, der sweater så meget ligesom mig. Wish. Der skete der lige et eller andet. Men mit kamera har snart heller ikke mere strøm på, så hvis det lige pludselig går ud, skal jeg nok lige oplade det. Men hvis der er banen den skifter, så er det derfor. Fordi så kan det være, at der er gået lidt tid eller sådan noget. Okay, så jeg har lige fundet ud af, at der ikke er lyd på de her klip. Men så nu må jeg åbenbart lave en voiceover på hele videoen. Men hvis I kan lide det I ser med jeres øjne, så må I meget gerne gå ned og subscribe, fordi at vi er kun 3 subscribers for 207 og 30. Og ja, skide godt. Nu går den også lige ind på min Discord, så ja. Men som jeg sagde før, så det der bagved det var, altså det er før det andet klip, der sagde jeg, at lige meget. Men der sagde jeg som, at ja, det er lige meget, og I skal ligge jer ned. Hvordan skyder med ryggen, hva? Han havde endda tid til at skyde mig, men han gjorde det ikke. What the bitch. Læg dig ned. Og det skal... Hvad laver jeg? Ja, men... shit. Okay, min kamera skal lige have noget strøm, så... Og det skal min mikrofon også lige, så... Ja, det er jo ikke så godt. Men vi ses om lidt. Yes! Vi vandt! Nå, men ja, som jeg sagde før, at banerne jo måske skifter. Men det er simpelthen fordi, at alt vil gerne lige have noget strøm der.
Altså, det er som om, når jeg spiller på kamera, så er jeg meget bedre. Fuck, hvad? Det klipper jeg lige ud. Bro! Stop camping! I sound like Anthony! You can get a grenade, bozo. Bro, you didn't even die. I can bro some. Oh my god! Bro, come on! Let me get a kill. Come on, daddy. Cute shorty. You got a little sister I can do? Come on, cute shorty. Yeah. Yeah. Shorty is like a melody in my head that I can't keep. Oh, got me singing like na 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 na. Every day, like my baba stop on replay. Yeah. Stop. Get some help. Bro. Nå, men jeg tænker egentlig også, at vi har gamet nok for i dag. Så jeg vil faktisk bare til at takke af for den her video, så vil jeg sige tak fordi I så med. Og så må jeg have en sindssygt god dag.